Hvis du gerne vil have mere frihed her i livet, så lad være med at stemple dig selv med en hel masse labels, som ikke gavner dig. Jeg hader det her koncept om, at alkoholikere, de skal stå op om morgenen, og så skal de sige til sig selv eller sige for en gruppe af mennesker, at jeg er alkoholiker. Det er det mest åndssvagt i min optik. De bekræfter over for dem selv en negativ overbevisning, som ikke gavner dem. Hvis du føler stresset, og hvis du føler deprimeret, så lad være med at sige det. Og jeg ved godt, at det kan lyde banalt, og der er sikkert også en masse her, som vil kritisere mig for det. Men jeg har bare fundet frem til, at de ting, som vi ikke giver betydning i vores liv, de kan heller ikke have særlig stor indflydelse på vores liv. Så hvis du har nogle udfordringer, hvis du føler dig stresset, hvis du føler, at du har angst, hvis du føler, at du har depression, så lad være med at stoppe om morgenen og sige, jeg er nødt til at udføre de her ting, for ellers så får jeg stress, jeg er nødt til at udføre de her ting, for ellers så bliver jeg deprimeret, jeg er nødt til at udføre de her ting, ellers så får jeg angstanfald, bliver stresset eller deprimeret eller begynder at drikke igen. Fordi så giver du dem betydning, du giver dem vægt, du giver dem mening i dit eget liv. Hvorimod hvis du blot vil sige, og hvad så? Ja, jeg har angst, og hvad så? Ja, jeg er deprimeret, og hvad så? Så konfronterer du problemet, du kigger det i øjnene og siger, ved du hvad, jeg er fuldstændig ligeglad med dig problem, fordi jeg har langt fokuseret på mange andre ting. Jeg kan huske et eksempel her for 14 dage siden, hvor jeg var i Forp Sommerland sammen med min kæreste og mine to børn. Så vi parkerer bilen, jeg tager en hel masse, jeg tager 2, 3, 4, 26 klapvogn ud, jeg har dørene slået op, og jeg fylder hele parkeringspladsen. Det er der i hvert fald en, der synes, fordi så kommer der en Porsche kørende op på siden af os, og hun stiger ud af bilen, hende kvinde der, hendes familie, og de går forbi os, og så lige pludselig siger Camilla til mig, hørte du hende kvinden? Hun brokkede sig over, at vi fyldte hele vejen, og at de kunne næsten ikke komme forbi. Og faktum det var, at jeg hørte hende faktisk ikke. Jeg stod det samme sted som Camilla. Kvinden sagde det i vores retning med så høj en stemme, at vi kunne høre det. Men jeg var ikke opmærksom på det. Så for mig havde det ikke nogen påvirkning. Jeg blev ikke sur, jeg blev ikke irriteret, jeg blev ikke påvirket af hende. Men det gjorde Camilla, fordi hendes fokus var på det. Mens mit fokus, det var på noget helt andet, det var på børnene i det her tilfælde, det var på klapvognen. Så du kan godt se, at hvis ikke vi giver tingene opmærksomhed, så selvom det er der, så kan det ikke fylde i vores liv. Så hvis du har nogle mentale, lad os sige problemer, stress, angst, depression, jeg er ikke god nok, jeg har travlt, hvad end det måtte være, så lad være med at give dem opmærksomhed. Og det betyder ikke, at hvis du føler dig stresset, at så skal du gå og sige til dig selv, jeg er ikke stresset, jeg er ikke stresset, jeg er ikke stresset, fordi så kommer det formentlig at frygte det her. Tværtimod skal du sige, ja, det kan godt være, at jeg har en følelse af stress, og hvad så? Jeg kommer ikke til at lade det her overtage min dag. Du er i kontrol. Du har muligheden for at, jeg siger ikke ignorere de her ting, men nærmest at kigge problemerne i øjnene, kigge dine mentale udfordringer eller problemer i øjnene, således at de til sidst krymmer sig sammen, så meget sammen, at det ikke kommer til at fylde noget i dit eget liv. Forestil dig, hvis din kone eller kæreste siger til dig på et tidspunkt, hold kæft, du er også bare en dårlig kæreste. Og så er du bare svaret tilbage, ja, og hvad så? Hvad skal hun så svare? Så siger du, der er ikke nogen dialog. Der er ikke grundlag for en større debat. Der er ikke grundlag for et større problem. Du kan måske huske Tiger Woods på et tidspunkt. Han havde den her case med, han havde været sammen med en hel masse damer. Og hvis han gerne ville eje den, og nu må du ikke misforstå det her med, at jeg opfordrer folk til, at de skal begynde at være utro mod deres mænd eller mod deres koner. Men hele pointet var, at hvis han sagde, ja, jeg har været utro. Ja, jeg har løjet. Men jeg er stadigvæk verdens bedste golfspiller. Næste spørgsmål. Så ejer han det. Han tager ejerskab over det, og dermed er der ikke længere noget, man kan beskylde ham for. Der er ikke noget, man kan måske godt beskylde ham, men det er ikke noget, der påvirker ham. Han vil ikke længere føle en skam over det. Han vil ikke føle sig pinlig over det. Han vil ikke føle sig ked af det eller usikker i forhold til det. Så tag ejerskab over de ting her. Lad være med at bekræfte de negative overbevisninger, du ikke ønsker for dig selv. Det bliver en selvopfyldende profeti, som blot kommer til at blive værre og værre og værre og værre og værre, som kommer til at fastholde dig her. Så i stedet for, så vil jeg opfordre dig til, giv fokus til de ting, som du ønsker. Det var som en god mentor, Bob Proctor, han sagde på et tidspunkt. De ting, som du fokuserer på, de vokser. Hvis jeg gik ned i et fitnesscenter, og så trænede jeg udelukkende min højre arm hver evigt eneste dag over flere måneder, og jeg samtidig havde bundet min venstre arm op i en slynge, så kunne du nok regne ud, at efter 3 måneder, så ville min højre arm formentlig være bumstærk, mens min venstre arm, den ville nærmest være ubrugelig. Så det, som vi fokuserer på, det, som vi giver opmærksomhed, det, som vi træner, det, som vi bruger vores mentale aktivitet og energi på, det er det, som kommer til at vokse i vores liv. Du ser meget sjældent alkoholiker, som vågner, eller en ikke-alkoholiker. Lad os sige, jeg antager, at du ikke er alkoholiker, og jeg er heller ikke alkoholiker. Det er sjældent, du nok vågner op om morgenen og tænker, åh nej, nu skal jeg bare ikke drikke alkohol, nu skal jeg bare ikke drikke alkohol. Nej, en person, som ikke drikker, en person, som ikke er stresset, de har ikke de tanker. Og nu kan det godt være, du siger, jamen det er lige præcis det, der er mit problem, jeg har de tanker her. Tag kontrollen. Ikke ved at sige, jeg må ikke have de tanker, jeg må ikke have de tanker, men i stedet for at sige, og hvad så? Og hvad så? Jeg har andre ting, der er vigtige i mit liv. Jeg har andre ting, jeg skal fokusere på.
og så vil de her ting over en periode, de vil skrømpe, og til sidst, så vil de ikke have nogen betydning i dit eget liv. Det kan godt være, at efter en dag, så er det her ikke forsvundet. Men hvis du bliver ved med at fokusere på det, du ønsker, i stedet for at fokusere på de ting, som du ikke ønsker, så over en periode, så vil det, som du ønsker, det vil vokse, og det, som du ikke ønsker, det vil skrumpe sig selv ind til ikke at have nogen betydning, til ikke at være i din bevidsthed, til ikke at være i din opmærksomhed, og dermed så vil du heller ikke have problemet længere i dit liv. Er det her super nemt? Ikke nødvendigvis, men det er ret så simpelt, og jeg lover dig for, hvis du vil øve det hvert evigt eneste dag over en lidt længere periode, så vil du opleve, at mange af de mentale problemer, som du tror, at du er nødt til at bekæmpe lige nu, de vil blot forsvinde fra dit eget liv, som duk for solen. Jeg håber, at dette kan bruges. Lad mig vide i en kommentar, hvad du har tænkt dig at fokusere på fremover, i stedet for, hvad du har været vant til at fokusere på i fortiden. Skriv din kommentar. Jeg vil glæde mig til at læse det. Vi ses.